Ved I, hvad der er surt? Det her. Det er surt. Hej så YouTube. Lennart Tegner her. I har simpelthen besluttet jer for, hvad jeg skal tegne i dag. Og det er simpelthen blevet en My Little Pony af uvisse årsager. Se, siden jeg nu ikke har en dyt forstand på My Little Pony, så har jeg faktisk spurgt jer, hvem det skulle være. Og I har simpelthen besluttet jer for, at det skulle være hesten, ponyen, der hedder Pinkie Pie, PewDiePie, Pinkie PewDiePie. Ja, ja. Den tegner jeg så. Men inden da, så skal vi lige i gang med vores shoutout-leg. Siden der ikke var en eneste af jer sidste gang, der fandt min shoutout, så går den her ud til 3 gange rød. Link herop. Han er ikke en gamer på YouTube her. Han er også inde på Twitter. Og hvis I ikke gør det allerede, så skynd jer hop ind og join mig på Twitter og Instagram. Alt er nede i beskrivelsen. Så hop derind og vær med. Derinde kan I også give afstemninger på forskellige tegninger og ja, se alt muligt braller. Men vi skal som sagt tegne den her hest. My Little Pony hest. Så vi skal have et stykke papir. Et stykke papir, yes. Og vi skal have min trofaste blyant. Og vi skal have en tus. Og vi skal have en viskelæder. Har I ikke en tus, så kan I altid skifte den ud med en kuglepen. Og blyanten behøver ikke at være en stiftblyant. Og vi husker, at når vi tegner her i starten, jamen så laver vi gelinde. Altså lige så stille. Det skal næsten lige stryges hen over papiret. Vi starter med en cirkel, som så skal forestille at være dens hoved. Og når vi har gjort det, så skal vi lige have linjerne her. Og som sagt, i starten her, der behøver det ikke at være så fin og fornem og fancy. Der skal det bare være simpelthen så lækker som, eller ikke så lækker, så hurtigt som vi kan. Jeg prøver lige at fikse noget lys her, 3 sekunder. Så kommer der lys, hva? Så kommer der lys. Se, nu skal jeg lige have fokuseret på anderledes måde her. Bang, så er den låst. Så har vi lidt mere lys. Jeg har lige mistet noget en pære. Så skidt. Nå, nu har vi tegnet den her. Vi har den ene side, vi har den anden side. Vi skal tegne nogle øjne. Sådan. Så skal vi have en krop. Sådan. Og så skal vi have nogle guidelines. Det ligner da en hest. Og når vi har det her, så skal vi lige have lavet dens lille mule. Se, så tager vi simpelthen her, hvor øjet er. Og så kører vi frem her. Lige så forsigtigt. Og se, hvis vi nu tager lige her, hvor den mødes her, så lige hopper en lille streg hen her. Og så skal vi have en mund. Så starter vi heroppe med, hvor næsen, mulen er, og så kører ned. Rimelig en god stykke. Og så kører vi op igen. Og så skal vi have en tunge. Der tager vi bare en buning her. Sådan. Sådan. Og vi skal have en lille næsebo. Sådan. Og vi skal have lavet nogle øjne. Vi starter lige med pupillen her i midten. Og roligt, nu skal I bare følge efter her, fordi vi skal nok lave dem mere detaljeret, end de er her. Og vi skal have nogle øjenvipper, fordi det har hende her. Pinkie PewDiePie. Jeg ved ikke, 2 eller 3. Og den har vi vist også for neden her, så det prøver vi lige her. Rødt, rødt, rødt. Gør det samme med gældende herovre. Rødt, rødt, rødt. Og heroppe. Rødt. Der er sådan små buer ved øjnene. Nej, da. Så skal vi lige have lavet nogle. Nu skal vi lige have markeret øjnene lidt bedre, kan vi sige. Altså det her, det var faktisk ikke pupillen.
det var glansen. Så vi starter med at lave en anden cirkel her inde i midten. Rundt om. Ja, og det samme gør vi her. Sådan der. Og så skal vi lige have den. Sådan der. Så hvis vi lige får den her øje markeret lidt bedre. Samme gældende herovre. Så sød. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh** right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. Going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it, I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs a antiseptic. Sådan der, ja. Og sådan der, ja. Det er vist ikke helt tosset. Så skal vi lave nogle ben på det her kræ her. Det her lille kræ. Og der er jeg faktisk lidt fan af dem, fordi der er ikke noget fancy ved deres ben. Så det er simpelthen bare, vi har den her guideline her. Og den skal vi selvfølgelig bruge. Så vi tager lige en lille, jeg skal til at sige en meters penge, men det skal vi ikke. Cirka her. Og så hernede, den er simpelthen bare en smule bule. My Little Pony er faktisk relativt simpelt at tegne. Og så skal vi have forbenen her. Der kører vi lige, fordi den har jo hævet mandler. Hævet fødder. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi lige se, om vi kan gøre den. Sådan der. Det er vist ikke helt ved siden af. Man er altid velkommen til lige at rette til og at gøre ved. Sådan der. Og vi skal også have lige nogle bagben. Nogle bagpoterben. Den har lige sådan en tilbageværende. Sådan en der. Ja,
Det tror jeg. Så kører vi lige lidt op her. Wow. Kan I se? Oh, jeg skygger. Undskyld. Sådan der. Og så tager vi også lige den anden bagben. Jeg er ikke hestemand. Hey, sorry. Sådan. Se, så skal vi lave halen. Den har jo sådan lidt, det er sådan lidt en krølle, en krøllehest. Så skal vi lige have den her indenfra. Kør op. Og vi kører bare lige så stille med byen. Vi skulle gerne kunne viske det ud senere hen. Og så igen. Og en lille krølle. Sådan ja. Næsten. Vi skal have den anden ende. Og en krølle igen. Sådan der. Så skal vi lige have lavet markeringer her til kroppen. Sådan. Det er så det, jeg vil kalde for den første indledende skitse. Så finder vi vores trofaste kuglepind eller og tus. Og så markerer vi bare der, hvor vi vil have det hele. Så har vi den. Pinkie Pie. Hov, vi mangler lige nogle balloner her på bagenden. Sådan. Der har vi Pinkie Pie. En hest. En. Ja. Hvis I vil have et shoutout i næste afsnit, jamen så synes jeg bare, I skal til at skrive ned i kommentarfeltet, hvem der er jeres yndlings My Little Pony. Og så finder jeg en tilfældig. Men husk lige at tjekke. 3 gange rød ud. Ses næste gang. Bye.